Nu er jeg jo ikke en. Vi kører bare. Det bliver sgu bare sådan en der. Det er fint. Så tager jeg lige på de der, og så ned på muren. Den har en kæmpe historie. Og det er? Det er fordi, jeg holder en udstilling inde på biblioteket omkring postkasser. Ja, og det er, at der bliver skrevet på dem. Ja. At nu er der jo en masse kommunikation på postkasserne, hvor det før var nede i. Ja. Så og du får gode historier ud af det. Du kan tro, det er det, jeg gør. Det startede egentlig med, at jeg bare lagde mærke til på vej til arbejde, at der blev længere og længere mellem postkasserne. Nu siger du, Hanne, god råd og velkommen. Nej, det bliver sgu rodet. Ja, så begyndte jeg sådan at studere dem, der var, og der kunne jeg først og fremmest synes man jo, at de overklistrede, de overmalede, der er rigtig mange ting på dem, og man tænker, gud, hvad er det? Var det støjer? Det her, det er bedre. Og så tænkte jeg, hvad er det egentlig, der støjer? Og så gik jeg tættere på. Og så kunne jeg sådan lige pludselig se, når man hov, der sker faktisk rigtig meget kommunikation på dem. Det ser fedt ud. Skal den, men bare højere op, ikke? Det er mega fedt. Jeg er simpelthen så på toppen over det. Jeg er virkelig glad for det. Jamen, jeg er virkelig glad for det. Hold kæft, hvor er det fedt, altså. Der er rigtig meget, som er inde i vores kulturidentitet og vores kulturarv, som er på de her postkasser. Jeg synes, det er interessant. Hvad sker der med vores forståelse af en kulturarv, når noget er på vej væk? Det er både et statement og en dokumentation af, hvad er det, der er i København, og hvad er det, der er lokalt på Nørrebro. Jeg bor selv på Nørrebro. Det er en dokumentation af samtidstendenser, og det synes jeg er interessant. Det håber jeg, folk ser.